Lammefjordskartoflerne er berømte over hele landet, og de er rigtig, rigtig gode. Det er faktisk en videnskab at lægge kartofler. Man lægger kartofler et år, og så går der en 5 til 7 år, hvor det er, at der er andre afgrøder i jorden. Vi er på besøg hos en af kartoffelavlerne, og jeg mødte ham i billedcenteret, hvor han var inde og fortælle om kartofler. Og baggrunden er, at Danmarks Radio har haft en udsendelse om, hvor sundt det faktisk er at spise kartofler. Så tænkte jeg, det var meget sjovt at høre om det, og så hvordan foregår det. Når de bliver taget op af jorden, så bliver de lagt på lager, og når de skal bruges, så bliver de vasket og sorteret i alle mulige størrelser og alle mulige kvaliteter. Det er faktisk lidt af en videnskab, og så er kartofler rigtig sundt. Jesper, jeg så i tv, at der var nogen, der havde spist pasta, og nogen, der spiste kartofler. Hvem blev mest mættet? Det gjorde så de, der spiste kartofler. Gudskelov. Der er noget, der godt kunne tyde på, at kartoflen den er med til at mætte mere, end pasta er. Og hvis man sådan regner måske også kiloprisen ud, så er det også billigere. Så det er da glædeligt for mig i hvert fald. Der har her i Odsherred, der har der været en lille konkurrence omkring, hvem der havde de bedste kartofler. Det er jo et helt specielt område, Lammefjordens kartofler. Ja, jamen altså herude på Lammefjorden, der har vi noget, der hedder Lammefjordslaget. Og en gang årligt, så har vi nogle avlere herude, som godt vil komme ind med deres kartofler. Og det gælder også gulerødder for øvrigt. Og så også i lavet, vi laver sådan en blindtest med de kartofler, der så bliver kommet ind, og så vælger vi 3 ud, hvorfor nogen, der smager bedst. Og når vi så har gjort det, så inviterer vi nogle enten madskribent, eller en forholdsvis kendt kokke, eller en madblogger, eller sådan noget, som så skal komme i det afsluttende, og så vurderer de, hvorfor en kartoffel, der smager bedst. Og der har de så fået en, der hedder Exquisia i år. Og hvad særligt er det ved den kartoffel? Jamen altså, Exquisien er en lidt speciel kartoffel, fordi det er det, vi kalder en salatkartoffel. Det er en mellemting mellem en asparges og en almindelig kartoffel. Men jeg personligt kan i hvert fald godt lide den, og det ser også ud som om, at der er andre, der rigtig godt kan lide den. Den har sådan en helt speciel konsistens, og så har den en egenskab, at den er god til at blive spist kold også. Så hvis man kan lide en kartoffelmad, så er det nok den, man skal vælge. Så en kartoffelmad med mayonnaise og løg, og så hjemmebagt rugbrød? Ja, det vil ikke gøre nu. Det vil det ikke. Det kan jeg godt anbefale, og der vil jeg faktisk anbefale, at man bruger den der Exquisia der. Den har sådan lidt smag hen af en ny dansk kartoffel. Der er mange mennesker, de vasker kartoflerne, skrubber dem rigtig godt, og så spiser dem med skræl på. Skal man skrælle dem, eller skal man spise dem med skræl på? Jamen altså, du kan jo gøre begge dele, vil jeg sige. Om det er det ene eller andet, der er rigtigt, det ved jeg ikke. Nu er man i stand til, især herude for Lammefjorden af, at lave det, vi kalder en kartoffel med en rigtig flot skinfinish. Det vil sige, at den er pæn blank, og der kan man jo sagtens spise den. Jesper, I er tredje generation, eller du er tredje generation her? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det, men det er jo nok en præstation i sig selv. Min farfar startede i 1949, og ikke så meget med kartofler i starten, fordi det var man ude af stand til at dyrke herude på Lammefjorden. Men sådan i 70'erne og 80'erne og sådan noget, der kom der faktisk gang i produktionen af kartofler. Og det har min far så fortsat med, og nu er det mig, der mere eller mindre har taget over. Og din far, han står troligt og sorterer kartoflerne fra. Hvad er det, han sorterer fra? Jamen, det er jo altså, det er, hvis kartoflen den måske har fået en slagskade, eller den har ligget uden for volden, så den er blevet grøn af sollyse. Så står vi og sorterer det fra. Er der nogle størrelser, måske maskinen ikke lige har størrelsesorteret rigtigt, jamen så tager vi også dem fra, ja. Det må jo være fantastisk. Det er jo ligesom da damerne, der sad på bryggerien i de gode gamle dage og skulle se, om der var snavs i flasken, ikke? Altså, de skal virkelig ikke lige pludselig stå og tænke på, hvad de skal lave i aften.
Nu har han stået dernede i 30 år, så det tror jeg godt, han kan. Han kan godt overskue det, det tror jeg. Men altså, han kan godt lide at stå dernede. Det er måske ikke de mest eftertragtede job, de der sorterings... Jamen, du har tre steder, hvor de gør det, så ja. Der er jo nogen... Vi er gode til at rotere lidt, så jo. Kan du ikke fortælle om, hvad proceduren er? Hvornår ligger I kartofler i jorden? Jamen, det er jo meget forskelligt alt efter, om man skal have tidlig kartoffel, eller om man skal have det, vi kalder en lidt senere vinterkartoffel. Nu er vi ude på Lammefjorden. Og Lammefjorden, der er man faktisk ikke i stand til at dyrke alt for tidlige kartofler, fordi vi er under havets overflade. Her hvor vi står i dag, der er vi faktisk 2 meter under havets overflade. Og det gør, at vi har mulighed for at få nattefrost. Det har de jo ikke på samme måde. For eksempel nu kendt meget med Samsø, der kommer nye danske kartofler derfra. Der er vandets, eller havoverfladen, den er med til at sørge for at holde Samsø fri fra frost i det store hele. Men altså, vi dyrker jo kartofler, vi lægger dem typisk i april måned og tager dem op måske en 60 dage efter eller 90 dage efter, ikke? Og I har forskellige sorter? Jamen, det har vi. Der findes jo et hav af kartoffelsorter, og så er der, jamen, så er der nogen, man kan lide, og så er der nogen, naboen kan lide. Det er svært, men det, der måske... Det vi stiler efter, det er, at man forventer som kunde, hvis man køber en almindelig skrællekartoffel, så forventer man jo, at den er fast, kogefast, så ikke den koger ud. Den er måske lidt mørkegul i kødet, og så skal den helst smage godt. Så vi lægger os ikke decideret fast på en bestemt sort, men måske har en 3-4 sorter, som har den samme egenskab. Som forbruger, så tænker man, vi kan ikke bruge det samme jord, igen og igen til at lægge kartofler. Er det en skrøne? Nej, det kan man ikke. Altså, hvis du har et kolonihavehus, hvor du forsøger at dyrke kartofler, så er det en god idé at flytte det fra sted til sted. Altså, vi kører normalt med et sædskifte på 3-4-5 år, hvor man så, hvis man dyrker kartofler det ene år, jamen, så skal man måske have korn de næste 3 efterfølgende år, før man igen kan komme. Og for eksempel den asparskartoffel, du lige har stået og kigget på, eller exquisien, jamen den kræver måske det, vi kalder et sædskifte på 6-7 år, før at man må lægge asparskartofler igen. Så handler det om, at I ikke alle sammen på Lammefjorden skal dyrke korn, så der ikke er nogen kartofler? Ej, det skal vi nok finde ud af. Det er jo noget, man sidder og simpelthen aftaler med sin avler, at du skal lave så også meget, og du skal lave så også meget. Og så har man jo for eksempel, altså hvis man måske dyrker 40 hektar med kartofler, jamen så skal man jo have de der 160 hektar i alt, for at få det, der hedder et naturligt sædskifte. Ja. Så kører I ud med maskiner. I de gode gamle dage, der graver man dem op med en grev, og så gik der ikke så mange til spil. Men i dag bruger I nogle kæmpe maskiner, og der ligger mange kartofler, når de er færdige. Ej, jeg tror faktisk ikke, der ligger ret mange kartofler tilbage, når vi er færdige. Er det rigtigt? Er I så skrabe i dag? Ja, det skulle jeg mene. Jamen, altså, det ser måske voldsomt ud med de store maskiner der, men de er meget skånsomme. I år har måske været lidt barsk, ikke, fordi der har været meget vådt derude, så maskinen skulle arbejde lidt mere, men de bliver faktisk taget utrolig skånsomt op, normalt. Hvad sker der så? Så kommer de ind her og bliver vasket og sorteret? Nej, ikke nødvendigvis. Det er jo kun dem, vi så skal bruge. Vi har jo typisk, hvad siger man, fra 1. september til midten af oktober, hvor man tager kartofler op. Og de kartofler, man så har taget op der, det er jo nogle, man også bruger helt til sæsonen er slut en gang i april-maj måned, indtil de nye danske kartofler kommer. Så vi kan jo sagtens, vi har nogle store kølerum, hvor vi opbevarer kartoflerne i, og der kan de jo sagtens blive opbevaret i et halvt år eller sådan noget. Det virker måske lidt mærkeligt for den almindelige forbruger, fordi at når de har købt en pose kartofler, så spirer den i løbet af en uge eller 14 dage, men det er simpelthen fordi den får varme. Hvis vi opbevarer dem på de der 3 grader eller sådan noget, så er det ligesom om de går i dvale og ikke begynder at spire. Så det vil sige, at det køleskab, det er for varmt?
Nej, altså det så burde de jo kunne spise det, inden de begynder at spire. Og jeg vil så også sige, altså selvom en kartoffel, der er mange, der tror, at hvis en kartoffel er lige spiret en centimeter eller to, jamen, så er den uspiselig. Det sker der ikke noget ved. Du kan bare knække spiren af. Altså det eneste, den lever af, det er det væske, der sidder i kartoflen, og det er jo bare vand. Så sorterer I dem, og når man så står i supermarkedet og skal købe, så er man vildt forvirret, fordi der er nogen, der koster en pris, nogen en anden pris, og en tredje pris og så videre, og det er forskellige sorter. Hvad skal man gå efter? Uha, strandløs kartofler. Nej, jamen man skal gå efter det, man nu engang skal lave om aftenen, eller... Jeg kan jo ikke sige, at man skal købe de her de kartofler der, men vi laver dem jo i nogle forskellige både størrelser og også kvaliteter, udseendelsmæssigt og kogeegenskabsmæssigt. Og jo mindre kartoflen er, jo dyrere er den faktisk. Altså hvis du kender de der små babykartofler der. Brune kartofler? Ja, eller brune kartofler, ja. De er dyre, fordi for det første, så har man jo valgt måske at stoppe væksten på kartofler ude i marken, fordi de må ikke blive alt for store, men så får man også en højere kilopris for dem, fordi de giver jo ikke lige så mange kilo ude i marken, hvis man vælger at have dem små. Sparskartoflen er heller ikke en, der giver mange kilo per hektar. Det regner vi meget ud i, hvor mange kilo det giver per hektar. Den giver heller ikke ret meget, så det siger også sig selv, at den er rimelig dyr. Går I ind på grøntorvet med jeres kartofler, og så bliver de fordelt derfra? Ej, altså grøntorvet har vi ikke så meget med at gøre mere. Det er mere, at vi kører direkte til nogle supermarkeder, sådan lidt jord til bord-agtigt, og ellers er vores store kunde, det er jo Coop, som vi leverer til. Og så catering-markedet. Catering bruger rigtig mange kartofler. Det gør de altså. Altså når de ryger ud til plejehjem, sygehus, efterskoler, restaurationer og sådan noget. Der går mange, og de er... Altså, de vil også gerne have en pæn kartoffel at arbejde med. Så når man går ind i det lokale supermarked, så ved man, at den har ikke været ret langt undervejs? Jamen, det har den jo ikke. Det har den ikke. Det er... Jamen, det er jo højst en dag eller to, hvor man kan sige, fra vi pakker dem til, de enten har været på et lager og videre, eller direkte. Det er den hurtigste måde, vi overhovedet kan gøre det på. Og det er jo ikke noget med, at man vasker en kartoffel op og først bruger den efter en uges tid eller sådan noget. Altså, det, der bliver lavet til, det, der skal bruges til dagen efter, det bliver vasket samme dag stort set. Supermarkederne bruger kartofler hver eneste dag. Hvornår holder I ferie? Det gør vi ikke. Vi stikker af nogle gange. Men altså, det ved jeg ikke. Nu er det også, fordi det er et familieforetagende. Så kan man godt lide at være med. Det gør måske, at man giver den lige en ekstra skalle.